December og julestress, det kan godt give lidt kur på tråden hjemme i parforholdet. Det kan være, at man har en presset kalender med alle mulige aftaler. Der er ting, der skal nås, og det kan også være, at man er presset lidt på økonomien og alle mulige praktiske gøremål, man skal nå, inden at det bliver den 24. december. Og det kan som sagt godt give en lille smule problemer, og derfor er det jo som altid godt, vi har dig, Lasse Bauer. Godmorgen og velkommen godmorgen. Til. Eller god formiddag er det jo, ikke? God formiddag, ja. Vi skal snakke lidt om decemberstress i parforholdet, når du sådan snakker med de danske par om det her emne derude. Hvad er det så ofte, at du oplever? Jamen, det største problemstilling, det er i virkeligheden forventningsniveauet omkring hele december, omkring juleaften. Fordi vi har sådan en... Vores kernefamilie fungerer ikke rigtig så meget mere, som den gjorde for 30-40 år siden. Og det vil sige, mange af de her traditioner, som vi har i løbet af året, de er forsvundet. Der er nogle få tidspunkter på året, hvor vi virkelig mødes og fejrer familien og dyrker familien. Og den største af dem alle, det er jo juletiden. Og der vil man så, fordi at de andre traditioner måske ikke er der mere, der vil man gerne have, at det var som i gamle dage. Ja, der skal det være lige præcis, som vi så de billeder før her med den gode gammeldags jul, hvor sneen daler ned, og labradoren ligger ved pejsen, og børnene er artige, og Coca-Cola og snemanden, eller julemanden render rundt, præcis. Og alle de her fantastiske ting. Og så sker der jo ofte det, at sådan er det ikke helt i virkeligheden. Nej. Og hvad er det så, der sker, når at den her forventningsglæde, den ikke bliver fuldt til dørs? Jamen, altså, når forventningen til hyggeniveauet er ret højt. Så det er hyggeniveauet, der er cue? Ja, det er meget omdrejningspunktet. Det er hyggeniveauet 1, 2, 3, hyg. Ja. Hyg hard, mega hyg. Nu skal der virkelig hygges igennem. Hyg for pokker. Hyg for helvede. Og problemstillingen er så, at når det så ikke bliver på den måde, så bliver vi meget frustreret og irriteret. Og hvad er det så, der sker? Jamen, ofte sker der jo så det, at en familie, som for eksempel har været udsat for en masse stress og arbejde, og ikke har haft så mange tider sammen eller stunder sammen i løbet af året, tænker, nu skal vi den onde spark med have det rigtig rart. Og når det så heller ikke fungerer, eller hvis det ender med frustration og endnu mere stress, så er der mange, der tænker, hvis ikke det dur nu, hvornår pokker fungerer vores parforhold, så. Og så går man jo så ofte fra jingle bells til single bells bagefter. Ikke? Og spørgsmålet er jo så, det helt store forkrummet, hvordan undgår man det her? Jamen, den første ting i virkeligheden, det er at afstemme forventninger omkring julen. Ganske simpelt. Der er lavet test omkring det her med forventninger. Man har lavet blindtest, hvor man har givet folk bind for øjnene. Og så sagt til dem, lige om et øjeblik, så får du lov at smage sukker. Og så giver man dem salt. Og så spytter de det naturligvis ud. Det lyder jo meget logisk. Salt smager jo dårligere end sukker. Og hvis man gør det omvendt, hvad så? Hvis man gør det omvendt, så sker nøjagtigt det samme. Ja. Og folk spytter det stadigvæk ud. Man skulle tro, det ikke kunne lade sig gøre. Men når forventningsniveauet er herover og man får noget andet, så bliver man skuffet, og man bliver frustreret. Men hvordan er det, så man ændrer det? Så det, man gør, det er, at man sætter sig ned og er lavpraktisk. Ja. Nummer et, det er at prioritere din juletid. Lad være med at spænde dig hårdere for, end du behøver. Mm. Lad være med at bruge flere dage på at købe ind, end du behøver. Lad være med at have højere forventninger til hyggeniveauet, end du behøver. Når man så har sat sig ned og lavet denne her, måske lyder det for nogen lidt langhåret liste, så skal man jo, okay, fint nok, det er dig og mig imellem. Men det er jo mere end det, fordi der er jo også hele den pukkelrygget, der kommer ind. Hvad er det, der så sker der? Jamen, der er jo flere ting med den pukkelrygget. Det ene, det er, hvor holder vi jul henne? Mm-hmm. Det næste er så, hvem inviterer vi så? Fordi der er ham den irriterende onkel Rut. Som nogle gange dukker op og er lidt, kan man ikke lige slippe for ham. Og så er der også det med juletraditioner. Ja. Hvad for nogle juletraditioner følger vi så? Og der er jo egentlig nogle meget lavpraktiske måder at løse det her på, som jeg tror, de fleste familier følger i forvejen. Og det er dem, vi gerne vil høre. Det er jo det. Og den ene af dem, det er jo at sige, jamen, hvis man er et par, og man har været sammen et stykke tid, så er det noget med at skiftes til at holde jul det ene og det andet sted. Og når det er sagt, så også skiftes til at følge den ene eller den anden tradition, der måtte være i de respektive familier. Så selvom du er vant til at få an derhjemme, og nu skal du pludselig have, hvad ved jeg, gås eller flæskesteg i stedet for, så find dig i det år, i stedet for at begynde at være frustreret over det her. Altså, at det handler i virkeligheden, sådan som jeg hørte, at det handler lidt om at gå på kompromis. Så er det fint nok, så gør vi det på din måde det her år, og så tager vi den på min måde næste år. Og man kan sige, at julen handler jo meget om at sætte sin egen agenda på standby og gøre noget for andre mennesker. Så gør det også i de små, altså i alle de praktiske ting, du foretager dig. Både i dit gavevalg til din familie, men skisme også, når det handler om juletraditionen. Men det her med gaverne, det kommer vi faktisk ind på lidt senere, fordi når man så har fundet ud af, okay, vi skal være der og der i år, og vi skal følge de og de her juletraditioner, så er der faktisk ofte et spørgsmål mere, som du har fortalt mig handler om alkohol. Hvad er det, at man er uenig om juleaften og alkohol? Men der er jo nogle mennesker, som synes, at når nu den pukkelrykket ikke er til at holde ud og være sammen med, så skal man da have lidt ekstra.
fordi så glider det lidt nemmere ned. Det er sådan en social smørelse. Men når man så får for meget af den, så ender man med at brænde broer og sidde enten og fortælle onkel Ruth, at du er simpelthen bare så dejlig, eller det stik modsatte, mm-hmm. og så får de nogle sandheder at vide. Men kan man simpelthen lave en eller anden advisering om, vi holder jul her, det her det er, hvad der må drikkes? Ja, præcis. Altså igen, vær lavpraktisk og sige, prøv at høre her, vi holder os til 2 glas vin, gløgg, hvad det nu end er, man får, og så stopper vi der. Men det lyder jo også lidt nemmere sagt end gjort. Nej, altså det er egentlig bare at gøre det, og så holde hinanden op på det. Det kan være, at I har et fælles tegn, håndtegn, hvor I sidder sådan lige og klør lidt på næsen. Så ved Flemming så, at han ikke skal drikke mere nu. Men altså, Lasse, i julen, der drikker man, og man drikker snaps, og man drikker juleøl, og man drikker julevin, og alt sådan noget. Er det ikke lidt kedeligt, det der? Jo, og det kan også være tak for jer. Ja. Det kan også være kedeligt for nogen, men det jeg siger, det er, at det, er jo ikke, det gør jo ikke noget, hvis man kan styre det, mm-hmm. og hvis det er sådan, familien fungerer, og man har det godt med at drikke sig lidt i hegnet. Men der, hvor det kan give store problemer, og hvor det har givet store problemer, så lav en aftale og tænk praktisk omkring det her. Så det hele handler om at tænke praktisk og på kompromis. Gælder det så også gaverne? Fordi her går man også tit galt af hinanden, har du også sagt. Ja, det er jo, som jeg siger, det bedste, du kan gøre omkring gaverne, det er at sætte din egen agenda på hold, så du ikke køber det her berømte strygebræt eller den rædselsfulde kjole til din kæreste, kone, onkel eller hvem det nu er. Tænk over, hvad er det, vedkommende kan lide og interessere sig for, og så gå efter det i stedet for din egen agenda, hvad du kunne tænke dig. Jamen, hvis jeg nu synes, at min mand han ønsker sig nogle æggebær, som passer helt fint i den samling, som vi har derhjemme, var det så ikke fint, at jeg fik min mor til at give ham det? Jo, det er sådan godt med lidt kontrolfreak, mener du, sådan lidt bagvendt ind sådan på den måde. Ja. Det virker nok godt på den korte bane, det virker sjældent rigtig godt på den lange bane. Og når vi lige vender det med julegaverne, så er der jo en stor del af julegaveræset, som jo er en vigtig del af det, der giver pres på familien. Så handler det igen her så om at være lavpraktisk? Ja, meget lavpraktisk. Men det er jeg vil bare lige sige, altså det lyder også igen nemt, men det er altså de færreste mænd, jeg kender, der har købt deres julegaver før den 23. december. Ja, det er det. Ja. Og derfor kunne man jo sætte sig ned og lave en spilfordeling og sige, du køber det, og jeg køber det. Og lave en indkøbsliste, i stedet for at man farer rundt 12 gange igennem myldretidstrafikken, 1200 skrigende mennesker, mm-hmm. finde en parkeringsplads, præcis, og så kommer man alligevel hjem og har glemt halvdelen af gaverne, eller købt noget forkert. Så at simpelthen bruge en halv time på at planlægge, hvem der kører hvad, hvornår, så slipper du for en pokkers masse frustrationer, og så kunne det jo være, at hyggeniveauet kom det hen, hvor man gerne vil have det. Så lad mig lige opsummere. Justere hyggeniveauet og afstemme forventninger omkring det. Man skal også gå kompromis, tænke mere på de andre frem for, at man skal se kun på sin egen lille navle. Og så skal man altså planlægge sig ud af krisen. Præcis. Super. Jamen, nu er du klar til jul, simpelthen. Jamen, så er jeg klar til jul. Alle er klar til jul nu, uden kriser. Lasse, tusind tak, fordi du kom.